Et epos blev engang fortalt om en konge af øen Ithaka ved navn Odysseus. Denne konge er på vej hjem fra krig i Troja. Odysseus er en konge med et stærkt kleos, og det har han skabt ved for eksempelvis at finde på den trojanske hest, der gjorde, at de vandt krigen i Troja. Man kan klart betegne denne mand som en heros. Odysseus vil gerne hjem til sin familie for at kære om sin nærmeste. Men en lang vej venter ham med mange udfordringer. Se, en grotte. Der står derovre. Alle mine mænd, jeg har fundet vin. Og ost! Hvad laver du i min grotte? Jeg er gæst. Og jeg forlanger en gæstevenskabsgave. Det var ikke et normalt væsen, som Odysseus og hans mænd mødte i den mørke grotte. Et væsen, man ikke kan betegne som et rigtigt menneske, men derimod en skabning, der er vild, brutal, lovløs og blasfemisk. Og så havde det kun et øje. Men med Odysseus, der besidder mægtige arte, skal han nok gøre sit bedste for at beskytte sine mænd. Jeg er ikke gudernes regler, og jeg er sulten, så nu vil jeg spise to af dine mænd. Kæft, det smager godt. Må jeg lægge mig til at sove. Kæft, en god lur. Må jeg lige tage mig to mænd mere. Må jeg gå ud og passe mine får. I denne pressede situation var kun én mand, der kunne redde dem. Odysseus. Odysseus udtænker en plan, der involverer en pæl af oliven. Denne pæl skal gøres spids og skal derefter bruges til at spyde kyklopens øje. Før dette havde Odysseus fortalt kyklopen, at hans navn var Ingen, og effekten af dette skulle hurtigt vise sig. Nu tror jeg lige, at jeg lægger mig til at sove lidt. Jeg kan ikke se! Hjælp! Ingen har slukket mig i øjet! Jeg venter på, at I kommer ud af grunden. Mit rigtige navn er Odysseus, og jeg er kongen af Ithaka. Du er blevet narret! Forfandet Odysseus, mand! Haha, forbier! Kom, mine mænd, vi sejler videre.